How much should your man make in a year? Can we make it monthly? Sure. At least 100K a month. Isn't that a bit high compared to the average income out there? Well, if I'm talking about my partner, I don't think so. Why not? If I'm making 10K a month, he should be making 10 times more than me. And that kind of puts me in the feminine position, and I view him as the masculine, as the main provider in our family, as we're going to grow, expand our family. Okay boys, $100,000 i måneden, det er ikke lige noget I kommer til at lave i morgen, det er jo næsten en garanti. Men jeg har en idé til, hvordan I kan lave lidt mindre, så I kan starte og så bygge opad, specielt hvis I skal skrue sådan nogle damer. Det I kan gøre, det bliver en del af C's Trading, hvor jeg hjælper jer fuldstændig gratis med at tjene penge via daytrading. I kopierer min personlige trades fuldstændig gratis, som jeg deler næsten hver dag. Det eneste du egentlig skal bruge, det er din mobiltelefon, lille bitte startkapital, og så er du good to go. Og det er ligegyldigt, hvad du laver til daglig. Du skal ikke bruge mere end 15 minutter. Og derudover, så får du selvfølgelig adgang til vores videoguides og 24/7 support, når du har brug for hjælp. Det eneste du skal gøre, det er kommentere klar nu, så hjælper vi dig på vej.